Og endelig så konkluderede den her 22-årige oprørte unge mand følgende. Før man stiller nogen for retten for de forbrydelser, der fandt sted på denne sorte fredag, skal man først bringe den beskidte lærer, altså islam, for retten, som forårsagede dem og fik folk til at gå amok i en rus af tyveri, overfald og plyndring. Stil islam for retten og døm religionen og dens symboler til en symbolsk henrettelse, således at vi kan være sikre på, at det, der skete i går, ikke vil gentage sig. For så længe islam findes på denne planet, vil alle jeres anstrengelser for at slutte krige, stridigheder og uroligheder slå fejl, fordi islams beskidte finger vil kunne ses bag hver eneste katastrofale begivenhed for menneskeheden. Citat slut. Det er jo en meget voldsom og følelsesladet kritik, må man sige. Er det her islamofobisk og uansvarlig tale, det vil nogen sige. Andre vil sige, at det er religionskritik. Der er nogen, der vil sige, at det er alt for generaliserende om muslimer i Egypten eller om islam. Og mens andre vil sige, at det er en relativt præcis analyse og beskrivelse af virkeligheden. Men det centrale spørgsmål er selvfølgelig, om det, som Amir Karim skrev på sin blog, om det er ytringer, som bør beskyttes eller værnes af loven, eller om der er tale om blasfemi og tilskyndelse til vold og had mod en gruppe på grund af deres tro, og som derfor bør forbydes og straffes med fængsel. Karim blev i første omgang kaldt til afhøring hos politiet, da man læste hans blog. Han sad indespærret i 12-14 dage, tror jeg, og blev så løsladt. Han skrev så et halvt år efter en ny blog, hvor han, og nu skal jeg nok lade være med at citere lange passager, han skrev så en ny blog, hvor han kritiserede det universitet, som han gik på, nemlig Al-Azhar Universitetet i Kairo, som er den mest estimerede lærte institution i verden inden for islam. Men han kritiserede universitetet for det, han kaldte en apartheid-politik og kønsadskillelse. Forstået på den måde, at ikke-muslimer ikke har adgang, og at kvinder heller ikke kan få lov til at studere. Og han skrev også, at lærerne på universitetet med udgangspunkt i religionen i virkeligheden var med til at skabe et åndeligt klima, hvor det blev legitimt at begå terrorisme imod religiøse mindretal og andre ikke muslimer. Det endte så med, at han blev arresteret igen, og i dag sidder han i et fængsel på tredje år i Egypten. Han blev idømt 4 års fængsel, 3 år for at krænke islam, og 1 år for at krænke Hosni Mubarak, præsidenten i Egypten. Og den her historie, jeg vil komme tilbage til det lidt senere, men den er selvfølgelig meget relevant, også når man diskuterer blasfemilove i Norge og i Danmark og i andre lande. Fordi, som I kan se, så bruger den egyptiske regering blasfemiloven til at kriminalisere ytringer, som man ikke bryder sig om. Og det er klart, at det er meget, meget svært for Norge og Danmark og andre at gå til den egyptiske regering og sige, ved I hvad, det der, det synes vi altså ikke, at I skal gøre. Fordi så vil Hosni Mubarak bare slå en stor latter op og sige, jamen sidste gang jeg tjekkede, der havde I også en blasfemilov i Norge. Så kom ikke her og lær mig noget, og vi skal nok øvrigt nok selv finde ud af, hvordan vi anvender det. Fra Egypten
så vil jeg tage jer med tilbage til Europa, til Holland, et civiliseret europæisk land, hvor faktisk den europæiske tolerancedoktrin i sin tid blev født, takket være Baruch Spinoza i det 17. århundrede. Den radikale tolerance, som ikke blot omfattede anderledes troende, men sågar også ateister, som på det tidspunkt var meget radikalt og konsekvent. Men ikke desto mindre, i maj 2008 blev eller bankede hollandsk-nederlandsk politi klokken 8 om morgenen på døren til Gregorius Nekschot. Gregorius Nekschot er en hollandsk satiretegner, som tegner under et pseudonym. Gregorius, det refererer, tror jeg nok, til en katolsk pave, som var særlig ihærdig under inkvisitionen. Og Nekschot betyder nakkeskud på hollandsk. Gregorius Nekschot har igennem flere år lavet nogle meget krænkende satiretegninger, som handler, de handler om mange forskellige ting, men dem, som især har vagt debat, handler om indvandrere, muslimer og farvede mennesker. Da politiet bankede på hans dør, han var ikke blevet advaret i forvejen. Han blev arresteret. Hans mobiltelefon, computer og de tegninger, der lå der, blev konfiskeret. Og han blev tilbageholdt i en fængselscelle i 30 timer, hvorpå han blev løsladt. Og selvom der nu er gået 10 måneder snart, så ved Gregorius Nekschot endnu ikke, om der bliver rejst sigtelse imod ham eller ej. Og det viser bagefter, at de hollandske myndigheder, den hollandske efterforskning, havde efterforsket ham i 3 år. De påstod, at det var meget, meget svært at finde frem til ham. Det tog mig en halv time at finde ham, da den her historie kom frem via internettet. Så jeg tror ikke, det var det, der var forklaringen. Men kritikken mod Nekschot kom fra en muslimsk gruppe i Holland, især en lokal imam, som henvendte sig til et overvågningscenter, som overvåger såkaldt hadefuld tale eller hate speech på internettet. Det interessante er, at i forlængelse eller samtidig med, at Nekschot blev arresteret, viste det sig, at den nuværende hollandske justitsminister, som hedder Ernst Hirsch Balling fra de kristne demokrater, havde skrevet et notat til parlamentet, hvor han opfordrede til en skærpelse af blasfemiparagraffen. Det samme gentog sig efter likvideringen af Theo van Gogh i november 2004, selvom det var en anden justitsminister. Han hed Piet Donner, men fra samme parti. Og han ønskede efter mordet på Theo van Gogh at også at få skærpet blasfemiparagraffen. Og logikken er følgende, at hvis nu Theo van Goghs film Submission havde været forbudt og havde været kriminaliseret ifølge blasfemiparagraffen, så havde han ikke kunnet udsende den, og så var han ikke blevet slået ihjel.